Vores næste gæst fortæller i sin selvbiografiske bestseller, at hun blev beskyldt for sin mors brystkræft i en voldsom opvækst med en mor, der ikke elskede hende. Damer og herrer, tager godt imod Leonora! Leonora, det er jo nogle voldsomme ting, som din far han melder ud. Hvordan får det dig til at føle? Jamen, jeg...